Goddag alle sammen. Vi er lige ude at gå en morgentur. Freja, hun var vågen klokken 6:30. Det var lidt tidligere end normalt, og vågner hun tidligst, når hun er her hos mig klokken 7. Når hun skal i vuggestue eller noget andet og sådan noget, men når hun er weekend, så plejer det i hvert fald tidligst at være 7. Så lige sådan en halv time før, det var lige, så ham den gamle her, han ikke kunne være med mere heller. Vi er lige i gang med at jagte fugle. Kan man nok få morgenen til at gå med. Jeg er lige på vej op og blev klippet. Vi har lige taget cyklen med. Min mor, hun går med Freja lige nu, som sover i klapvognen. Hun er faldet i søvn. Så cykler jeg lige i forvejen for at nå op og blive klippet. Yes. Skal vi hurtigt ind i Excel-bygger, så jeg kan finde sådan en lille skrue, som jeg kan bruge til noget. Nope. Åh, fandme mange skruer at finde i kæmpe her, men så hvad jeg ved her. Inden vi bliver klippet, skal vi lige hurtigt til Hansen og se, om de har sådan en kundevognspolet, tror jeg det hedder. Det havde de i hvert fald ikke i Excel-byg. Så til Hansen tænker jeg må være der. Jeg ved heller ikke, hvor der fanden så skulle være Bilka eller sådan noget. Det havde de heller ikke. Jeg må kigge i Bilka på et andet tidspunkt. Nu skal jeg få lov at få klippet det garn her. Så fik man lige kørtet lokkerne. Det var fandme rart. Nu kan jeg høre igen. Nu skal jeg bare lige finde de andre, eller finde de andre, min mor og Freja, så at vi kan komme op i løvens hule. Woo! Så er vi på vej hjem. Så er vi hjemme. Okay, Freja sover nu. Min plan om det der, jeg skulle bare ind og købe, når man slet ikke låst, det er nødt til at vende, for jeg kunne ikke finde sådan en polettingest. Men nu skal vi på Pokémon-jagt. Til jer, der ikke ved det, så er der kommet sådan et app ud til iPhone, der hedder Pokémon Go. Det er ikke kommet i Danmark endnu, men jeg har hacket lidt. Nej, jeg har ikke hacket. Jeg har fandt et eller andet guide til, hvordan man kunne få det på iPhone. Android, der er det rimelig simpelt, men så skal man simpelthen cykle ud og finde Pokémon der. Så nu skal vi ud og se, om det er nogen. Der er sådan en statue lige heroppe, kunne jeg se, som jeg skal op. Det er et Pokémon-stop, så kan man lige få nogle ting. Det er... Hvor kæft, hvor nørdet det her. Nogle af andre, der er Pokémon-træner. Nej, se, jeg er lige gode. Så skal vi bare lige videre. Jeg ved, op på min gamle skole, der lå der vist et Pokémon-center. Tror jeg det hed. Gym. Jeg ved det ikke. Jeg skal op og kigge, hvad det er. I wanna be the way we best. The best I ever know. Du, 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 du. Og det mange fanger, ja. Min vilje er stål og iPhone. Na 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 na. Ude det blå. Og en Pokémon, men det var bare en piglet. Prøv at det hedder. En piglet. De der fugle der. Den har jeg allerede 4 af. Så... Jeg skal lige ned og se det der center der. Herinde på min gamle skole, der burde der være et 2 Pokémon-stop.
og et center. Jeg skal lige ind og kigge. Så er der lige et center mere, eller et pokestop hedder det her. Mere. Meget grineren for lige derovre. Nu er det, jeg gik sidst klasse i folkeskolen, som så var 8. Jeg begynder på efterskolen 9. Jeg fandt der også en Pokemon. Nå, det er center, der er lige der. Okay. Ærenet er centret. Vi skal finde ærenet. Hvad fuck er ærenet? I think I have found ærenet. Let us see what happened now, eller... Okay, jeg tabte min første kamp. Jeg tror måske, jeg gjorde noget forkert. Jeg vil lige sætte den her. Jeg skal fandme lige vinde en kamp her, mand. Okay, lige nu der ved jeg ikke, hvordan... Jeg kan jo ikke kæmpe. Min Pokémon er død, så jeg skal finde ud af, hvordan jeg healer dem. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Skriv lige ned i kommentaren. Jeg har nok fundet ud af det til den tid, men... Jeg kunne se, der lå et andet gym lidt længere hernede, men min Pokémon er jo... Min bedste Pokémon er død. Så nu vil jeg lige køre lidt rundt og lige finde nogle ting og sådan noget. Og så tror jeg, at det med det her område, det er ved en folkeskole. De børn, der har, eller de unger, der har det her nu, de er fucking vilde, jeg kunne jeg se. De er allerede fucking højt level, mand. Jeg har lige fået det i dag. Jeg skal fandme træne, mand. Jeg skal klare de fucking rollinger. Vi finder ud af, jeg skal klare ærnet her, ikke? Og den kommer jeg... Jeg kæmper helt, altså jeg skal træne min Pokémon op, så tager jeg op på ærnet i aften, eller morgen aften. Og så tæver jeg fucking mand. Lige nu er vi på vej ned til vandet, for jeg har ingen mand-Pokémoner. Og det er ikke vand, det er en sø, men jeg tænker, der er nogle vand-Pokémoner dernede, jeg kan finde. Vand-Pokémon, vand. Dratini. Dratini. Skal jeg hoppe ned i vandet? Nu kommer der en anden hen til mig. Er det en Pokémon så, eller hvad? Okay, den siger faktisk her. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Den der, det er i hvert fald en blæksprut. Jeg kan ikke huske, hvad fuck den hedder, den der udvikling af den anden. Den spurgte, hvad? Skal jeg så hoppe ned i vandet og finde den, eller hvad? Okay. Hey, det er godt. Shhh, der er en ratata. Lige foran mig. Yes! Ratata! Fuck. En Staryu! Lige til samlingen. Den havde jeg ikke set før, den var helt ny. Hvorfor? Der er ikke engang, der er en lille sø her, men det kan jeg ikke se på kortet. Hold kæft, du, det var kommet langt hjemmefra, mand. Prøv at se den. Register to Pokécenter. Jeg er nødt til at stå helt stille. Hvad nu, hvis der stod en fucking Charizard foran mig lige nu? Altså, min powerbank, den driller, så den oplader, så stopper den med at oplade, så min telefon er gået nu. Det er simpelthen løgn, det her. Det kan ikke passe, når jeg er ude på Pokémon-jagt, at min telefon skal fejle nu. Min powerbank har aldrig drillet før. For helvede, mand. Det er faktisk lidt ligesom i rigtig Pokémon, hvor man ligesom tager hjem til mor. Det gør jeg så også nu. Det er, hvis jeg sover hen over natten af min Pokémon, og så er healet. Plejer det ikke at være det? Er det ikke sådan? Jeg er nødt til at finde ud af, hvordan fuck jeg healer mine Pokémoner. Jeg skal fucking det op igen, mand. Og jeg skal fucking min telefon. Det skal fucking ikke gå ud, mand. Når jeg er i gang med det her, mand. Min Pokédex er nede. Jeg skal bare hjem nu, mand. Jeg ville cykle ned og købe noget at drikke, imens den ladte op. Men jeg ved, at der er to pokestops på vejen. Og det vil jeg simpelthen ikke... Det kan jeg simpelthen ikke misse. Så nu må jeg bare lige vente til den er ladt op. Så jeg kan komme ned og hente mine ting. Og
kæft, man. Fucking powerbank, man. Jeg var så tæt på at give op, fordi min telefon blev simpelthen ikke ladet op. Den er kun på 16% nu. Så nu kører jeg ned, hvor jeg ved, de der, de er. De der pokestops. Og så skal jeg have de ting der. Der. Jeg giver ikke op. Jeg skal være den bedste Pokémon-træner, der nogensinde er blevet set. Så har vi fået fanget nogle Pokémans, og vi har fået samlet nogle, hvad hedder det, Pokéballs. Og jeg fik et æg. Jeg har allerede et, men jeg fik lige et mere. Så det her faktisk ikke, det burde jeg næsten ikke give. Ej, jeg snart hjemme alligevel. Men det er ligesom i det gamle Pokémon, hvor man så skulle komme tilbage, for man har kørt rundt i noget tid. Så her, det æg, jeg har i nu, det skal jeg ikke. Var det 5 kilometer, jeg skulle vrede rundt, inden det flækkede, så... Det flækker nok i morgen på et tidspunkt, mit æg. Så må vi se, hvad der er i det. Og ja, og det andet æg skal jeg lige proppe i. Jeg ved ikke, om det er 5 km med alle. Men... Fuck, det er... Det, altså, det er virkelig farligt, det spil der, tror jeg. Altså, det er sådan... Det er noget, der godt kan ende galt. Og der er sikkert nogen derude, der sådan tænker... Selvfølgelig gør det til mere, end det er, men altså... Der er selvfølgelig nogen, der tænker derude sådan... Eller okay, ro på fyr, ikke? Og det er bare Pokémon. Men ja, det kan godt være, det er Pokémon. Men det er ikke bare Pokémon. Det er fucking Pokémon. På mobilen. Man kommer ikke Altså, ja, jeg kan huske en gang, jeg var yngre, der tænkte jeg også sådan, fuck, man på et tidspunkt kom sådan en rigtig Pokémon. Og i virkeligheden, det her, det tror jeg, det er tættest på, vi kommer på det. Selvfølgelig så lige i virtual reality, ja. Men altså, det er genialt. Det er fucking genialt. Kæft, jeg elsker det. Nå, jeg vil smutte hjemad nu. Sove, så tak for i dag. Og tak fordi I lige kom med på min lille Pokémon-rejse her. Jeg fandt ud af den der søstjerne, jeg ikke kan huske navnet på. Vi fangede den, hvad hedder det? Den åbenbart en af de rare at finde. Fandt jeg sgu lige ned på stien hernede. Ingen gang i vand. Ned på stien, du. Gå ud på stien, så finder du den, du. Nå, men vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej, og...